Og vi er live med freestyle. Jeg har denne gang fået besøg af kørste Syuri, som lige har kastet en fantastisk øh, pre i semifinalen, som så skal spille øh, finale i CCT. Og Sensi, øh, der lige har tabt øh, finalen i øh, subkoppen. <laughs> Velkommen til! Du skulle bare lige få den med. Jamen det var jeg nødt til. Um, så det ja. vi skal gøre og snakke om i dag, det er, at vi tager en, en recap af hele sæsonen indtil videre, hvordan den er gået. Så kigger vi på øh, en optag til finalerne og semifinalerne, og så prøver vi at tage kampen en for en om, hvad vi tænker, jamen, hvordan kommer det til at gå i øh, i forhold til resultatmæssigt og nogle spillere, vi vil holde øje med osv. så først Så øh, først og fremmest øh, kender du er har lige med. du har du har set det fra øh, hvad kan man sige, øh, kommentatorstolen. Hva, hva, hvordan synes du den her sæson den er gået? Yeah, altså vi har været lidt ind på det. Altså niveauet var jo slet ikke det samme som som nogle af de tidligere sæsoner, og det er jo bundet i, at holdene de har skiftet lidt ud, og nogle hold, som lige pludselig er forsvundet, og mange spillere, der lige pludselig er til højre og til venstre. Men altså, overordnet set, så synes jeg, det har været en underlig sådan, jeg vil ikke sige kedelig, kedelig sæson, men det har været en underlig sådan, Et, måske ikke knap så fed sæson, som vi måske har håbet på. Der har været mange intense kampe, men jeg synes ikke, sæsonen har været lige så, lige så god som nogle af de tidligere. Og det er der mange, mange grunde til, at det gør, i hvert fald for min side, en ting er, at øh, spillerne og det der, og reklamemæssigt har ikke rigtig været det, men det, det er ligesom, at man bare sådan er lidt ligeglad med det, og det synes jeg er ærgerligt, fordi vi skal huske på, at Power det er jo ligesom det, alle de ser op til, både i, nede i de lavere divisioner, og hvis, hvis de ikke rigtig får det her og ser op til, jamen, så er der bare heller ikke rigtig noget at spille for, fordi vi må bare erkende, at der er to Ligaen, det er bare den Danmarks bedste liga, det kan vi ikke komme ud om. Og hvis den mister sin værdi, så, så mister vi altså meget hjemme. Ja, det er også. Øh, det kan være, at der, der ligesom er ligesom meget noget ved de der, som, øh, som spillerne ikke rigtig tænker over. Siden øh, i nu har du været spiller og aktivt øh, kæmpet i første divisionen, og det er jo lidt der, hvor man kan argumentere for, at kampene, de har været lidt mere øh, krigeriske på en eller anden måde. Øh, hvordan øh, ser du øh, sæsonen er gået? Ja, altså for, for os der er den ikke gået så godt jo. Men øh, ja, generelt første division har været meget kompetitiv hele vejen rundt. Der øh, er ikke fanget så mange powerliga kampe fordi jeg selv har spillet. Men første øh, division, altså Prezi, rykker op i Power øh, og det, er de jo bare et bedre hold end alle andre. Øh, ja, i forhold til Power League, så synes jeg det er lidt synd, at man sådan ikke har stillet op med Academy holdet. Men sådan er det jo. De, de havde øh, muligheden for det, og det gjorde de. Men ja, som, øh, som Kenneth siger, altså Power den har, den har været dårligere end før. Øh, det kan man også godt se i nogle af kampene. Men ja, Ja, det er jo sådan øh, som det er. Hvad med dig Hvad synes du om øh, om sæsonen øh, der er gået her? Jamen jeg deler lidt den samme holdning med med alle andre, det har ikke lige været det højeste niveau i den her sæson her. Men jeg føler også, altså nu har vi jo haft skift over til CS2, og så plejer vi også sådan at have lidt nogle sæsoner hvor der for eksempel der er spiller der rykker op til for eksempel Astralis, Ekstatic, Flames, Prezi, øh, Sprout og de, efter sådan nogle sæsoner, så plejer ligan altid at se lidt svagere ud, og så er det lige der, hvor vi sådan får de nye talenter op, og så laver vi lidt samme nummer igen på et eller andet tidspunkt, hvor vi får sendt dem op på højere niveau, og så kører jeg igen, så følge det, det har været sådan en af de sæsoner. Ja, og en af de helt store overraskelser, der har været i hvert fald i anden halvdel, siden vi sidst, snakkede, det har jo været Scepter, som har nærmest vendt skuden i CS2, og efter de har fået Breezer ind, og det er jo din dreng Bonny, der lidt har været kaptajn bag rådet der. Hvad synes du, hvordan har de klaret det? Jamen, jeg snakkede jo sidst om, at jeg havde tænkt på nogle udskiftninger, og så havde jeg også snakket om, hvor absolut ringe deres end har været i første halvdel af sæsonen. Og sjovt nok, efter en kritik der, så har de ikke rørt ind. Lige siden, lige siden uh, handlingen, den næste halvdel af sæsonen her, der har de overhovedet ikke rørt den. Og så er det faktisk gået godt for dem, specielt efter bootcamp. De har ikke lavet nogen udskiftning andet end de har fået uh, raven med. Uh, men uh, jeg har haft nogle egne. Jeg havde en samtale med Sikke i går, tror jeg nok, eller i forgårs. Uh, sådan lidt snakker om, efter han havde været nomineret til ugens Spiller. Uh, snak lidt om hans niveau. Fordi altså tidligere. Tilbage i Flames, der har han jo svært ved at finde et niveau, fordi han har skiftet over til at være Caller. Og nu i den her sæson, der virker det til, at han har lidt fundet sig selv. Og også samtidig fået rykket statsene op i den her halvdelende sæson. Det gik lidt skidt i første halvdel af sæsonen, men nu er det begyndt at komme frem igen. Og jeg spurgte ham sådan lidt om, hvordan er det, har det været med de nye spillere og sådan noget. Og hvad jeg forstår på det, så virker det til, at de spiller meget løst ved Scepter. Øh, har jeg fået at vide. De spiller meget en løs spillestil, øh, men det er noget, de som florerer i. Øh, og gør det godt. Det trækker også lidt sådan, fra hvad jeg kunne forestille mig, det trækker altså sådan lidt øh, øh, ansvaret lidt fra Sikke, sådan til, sådan til at han ikke længere sådan skal have så meget fokus på calling, bare vi skal bare skal fokusere på spillet. Ja, så det er lidt øh. mere det overordnede, og ikke så meget det her micromanaging, og, og, og øh, prøve at time alting. Præcis, og nu har han også fået nogle mere erfarne spillere, eller mere dygtige spillere, sådan noget som Leaks og, og Breezer, som selvfølgelig, det er de jo spillere, der kan tænke selv og har dygtigt individuelt niveau, som selv kan tage beslutninger. Øh, men jeg sad sådan og tænkte om, har de grindet rigtig meget, siden at CS2 kom ud, altså har de virkelig været ude og sådan bare sådan komme ud og finde ting, og komme ud og, og være mere forberedt end de andre, fordi det var en af de hold, som de lavede udskiftningerne øh, tidligere end alle andre. Så de må have haft lidt mere tid til at blive lidt bedre og få lidt mere struktur på en hold. Og hvad jeg fik at vide fra ham af, det er egentlig bare, de har egentlig bare, der er ikke lige så meget grind i forhold til dengang øh, for spillede for Flames and Sand. Øh, lige nu, så er det måske bare at være sådan, de har spillet, men de har, de har fundet en glæde ved at spille, ved at de ikke skal bruge sådan tiden på at arbejde. Du ved, ligesom du, du når du bruger, når du bruger CS som et arbejde, så kan du godt miste lidt passionen i det, og det føles ikke lige så nice at spille CS 2, og det virker til nu, at nu har de fundet den der, eller Sikke har i hvert fald fundet den der position der, hvor han, han nyder at spille CS igen, og han, og han hygger sig, og altså hvis det, det gør, at niveauet er, er så højt for serveren, som han har det nu, altså så, så hvad skal man sige til det? Ja, 100%, også når det kommer til sådan helt generelt, altså Ceptors, det efter efter her så virker det også bare som om at at altså den glæde her som du ser det kan man nærmest se gennem serveren hvis man ser hvis man prøver at sammenligne første halvdel med med anden halvdel det er jo to vidt forskellige hold hvis man tog nameplatesen af. Øhm, Kenneth, hvad tænker du i forhold til det her med med, med glæden kontra den meget, kan øh, man sige, hår taktiske øh, lidt mere arbejdsgangsmæssige tilgang til til CS. Tror du det det kunne have været en af de helt store nøglefaktorer? Ja yeah altså lige i det her tilfælde, der vil jeg gå så langt at sige, jeg tror lidt mere derovre i, at det er skiftet til CS2, at de ligesom har fået glæden der. <tøk> nu nævner du selv Bonnie, at han er måske ikke rigtig haft måske den samme glæde af det der, men han kommer over et nyt spil, de får... Nogle, de tager virkelig det her spil med kysshænder, mens andre, de bare virkelig havde det, fordi der har været alle de her fejl, og hvad det nu ellers er. Og jo mere de har taget det med glæde, jo, jo nemmere bliver det også ligesom at få overgangen til det nye spil. Og det virker i hvert fald til Bonnie, fordi altså, når man kigger på første halvdel kontra anden halvdel, det er to forskellige spillere, der er på serveren. man kan så sige, det, om det er godt, at de har den her løse spillestil, det er godt til et vist niveau, men det, som jeg bare tror, der kommer til at gå galt, når Sefter Bitskins begynder at spille de her qualifiers imod andre hold, og ikke de danske hold, så får de bare problemer i de her qualifiers, fordi de ikke rigtig har noget at falde tilbage på, og så kan man vente om at så sige, at er de kun til for den danske liga, eller hvor de gerne er ud og gøre noget mere? Fordi skal de ud og gøre noget mere senere, så tror jeg, de bliver nødt til at have sådan, jeg vil ikke sige fast fast, men de bliver nødt til at have noget at falde tilbage på. Og det kan godt være, de måske ikke har det nu, i hvert fald som det forlyder lidt. Øh, men det her med, at de har glæden, det er der i hvert fald nogle af dem, der har fundet. Jeg vil så bare gå så langt og sige, Leaks var jo også en spiller, der har grindet rigtig meget, men altså, hans stats er jo lige på de nedadgående. Om det så har betydning med, at de måske ikke kører kører det her um, taktikker, eller de kører det lidt mere løst, ja, det må tiden jo så vise, men en ting er, Bonnie går op, Leaks går ned, og så kan man sige, hvad er op og ned, og lige nu, der har det jo kun været et plus for Sceptre når de spiller sig til playoff'en jo. Ja, jeg, hun. Der, er også, Nå, ja. der er også en ekstra tilføjelse, som jeg egentlig sådan har lagt mærke til, det er, at der er næsten ingen powerliggerhold, der har rørt øh, INF, siden vi skiftede til CS2 jeg tror, det eneste, der har rørt, det har været der talent, og øh, Sashi. Øh, de spiller i hvert fald her for nylig, hvor de lige spiller en enkelt gang. Så jeg tror, det faktisk har været også et godt skifte for dem, fordi altså var ret bare fuld på, på Inf. Og lige nu, så der er der ingen, der gider at spille den map. Øh, og jeg synes personligt selv ikke, det er sjovt at spille Inf efter den nye ændring der, men altså... Jeg ved ikke, hvordan du har det med det, for eksempel, Sinti. Du har jo også spillet første ja. her. Øh, så uh, ja. det har været en af vores mainmaps gennem jeg ved, jeg ved ikke hvor mange sæsoner, men øh, den nye den er sgu øh, den er ikke så god, øh, kan, kan lige så godt sige det som det er, altså det er ikke sjovt at spille det er, altså, det er selvfølgelig sjovt at skulle finde nogle nye granater og sådan noget med de små ting, men mappet det lover bare mærkeligt, altså det er bare et mærkeligt map på spil, føler jeg mm. For det, er, vi... det derfor, at de fleste paulighold ikke spiller det lige nu, uh, de skal måske lige finde ud af hvordan man skal spille det først, se på nogle af pro-kampene det er også det, der er lidt sjovt, fordi historisk set så har indfærdet en af de mest ikoniske maps for øh, powerliga-holdene helt generelt, øh, og også danske hold, for at øh, det er simpelthen bare, at det map, det i de fleste tilfælde ender ud i, hvis øh, man tog en standard pick-band for to tilfældige hold i en tilfældig sæson, så er det i de største tilfælde, så er det jo næsten 11, det røg ud på, og så at se den ryge nærmest ud af map altså øh, for, for alle holdene, det, det virker da også som en, en underlig ting her. Øh, Altså hvad, hvad tror du sådan helt specifikt, øh, altså årsagen er til, at INF øh, måske ikke er så interesseret, øh, interessant for, for holdene her, sensi, Måske også bare for dit tilfælde? Øh, jeg, jeg tror egentlig bare, det er meget at gøre med, at altså, de har åbnet skyboxen op på alle mapsene. Men på samme tid, så har de lavet de største huse, jeg nogensinde har set i mit liv. Altså man kan ikke... Alle molos, der var til halvtag fra midten før, dem kan du ikke lægge. Øh, de har ændret taget, så du kan ikke bounce det på nogen øh, tagrun eller noget længere. Så er det er meget svært at få med den som T. Um, det er selvfølgelig nice nok, at man kan lægge uh, CT Smokes Insta til midten og til dyb banan osv. Det åbner lidt nogle ting. Jeg synes bare, at mappet det bliver underligt. Sådan, de åbner op for mappet, men på samme tid så ændrer de mappen, sådan, så man ikke kan gøre de samme ting som før. Så skal man så finde nogle nye, men uh, det må vi se, hvordan det kommer til at være. Ja. Yeah. Hvad yeah. yeah. er måske lidt mere CT her vi nu så? Ja, altså... Det føler jeg i hvert fald selv, når jeg spiller. Men jeg har også uh, været inde og kigge på den lidt HLTV-kampe her og der, og det virker faktisk meget 50-50, måske lidt øh, til CT sides men ja, jeg, jeg, synes bare, det er ikke at spille på begge sider, Det ja. generelt set. Jeg deler fuldstændig samme holdning. Det er akavet med alle de der, for man kan... Lige nu selvfølgelig altså, så er så, at man er gået tilbage til basis, sådan 2017 meter lige nu, hvor nu er det der kaster en smuk i midten, der sådan splitter højre og venstre side af, af, midten, sådan så man skal tage, hoppe igennem smuks for, for, at tage det igennem der. Altså, det er bare akavet nu for os alle sammen egentlig bare at sidde og skulle holde, og også selv tage kontrol på t-siderne. Og så se har lidt en fordel ved nu, at de kan kaste de der insta smokes lige nu, som de kan tage lidt tidligere kontrol og få taget lidt heavier kontrol, og det er bare akavet for t'erne at fight det. Øh, så indtil vi finder en, altså indtil power og indtil hl vi har fundet en løsning på så man, det, så kommer man til bare, jeg tror at vi ikke, at vi ser så meget ind her i fremtiden. Nej, det er også meget interessant. Øh, Kender du nævnte selv, øh... Eccentric. Så jeg vil gerne lige have din uddybelse. Nu øh, så vi, at de havde en identitetskrise til at starte med. Øh, vi, de kommer ind for øh, de er, øh, erfarne gutter ind, som øh, udskifter og giver det. I de, de, de har et forsøg, men ender stadig i øh, relegation. Hvad øh, vil hvad, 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 hvad tænker om tænke det, om det holder? men, altså det, det lå jo lidt, lidt i kortene, at Larsen han nok skulle på en eller anden måde sig med. Altså det, det, det lå der, fordi de er vant til, at lige snart der går noget i gedder, jamen så skal han finde nye spillere, og så tager han sine marker, som de kender og så har de jo så fået Kristo med i det her omfang og altså, de har jo haft nogle udmærkede kampe de har været tæt på men altså, de har bare været så langt bagefter at de vidste godt at det var en kamp der nærmest bare var umulig for dem men, altså de skal da have det et et klap for at prøve men altså altså det altså de kan jeg bare sige allerede fra starten var det jo ligesom gået i stykker det her line-up og når de så bare ikke får styr på det så ødelægger det bare ligesom det hele vejen igennem sukker, der lige pludselig ryger væk. Altså, alle ser ham som et kæmpe talent. Hvad der helt præcist er gået galt der, det ved vi ikke. Så kommer han lige pludselig på et landsigt. Nu er han lige pludselig også væk i et Så vi ved ikke, hvad der sker med det her unge mand, som vi alle sammen vi bare brøler og skriger efter. Han er bare det, det unge talent. Han ryger lige pludselig væk derfra. Men er det på grund af sukkerskyld, eller er det på grund af bagland? Det ved vi ikke. Men altså, noget er i hvert fald gået galt, og nu skal de ned og spille relegation til, til, til første division imod det her X-I-Nordkom det, går jo hen og bliver en giftig affære, men med det her mixed hold, altså, jeg, jeg ved sgu ikke helt, hvor jeg skal spå dem hen. Det er jo giftige her, og de har masser af rutine, men det viste de jo også allerede i starten af sæsonen, men de kunne bare ikke spille sammen. Og det, jeg tror, det er lidt det, der kommer til at gøre sig gældende i den her relegation kamp Ja, i forhold til øh, den her relegation, det kan vi gå lidt dybere ind på. Øh, nu, er øh, Sinti, du har spillet mod XI hele sæsonen hvordan ser du dem som, hold og Nordkom? Hvordan ser du dem som, som hvordan tror du, de vil kunne matche op med, med Eccentric? Øhm, ja, altså nu har vi spillet den første kamp, det var i hvor Vasex han var på som spiller. Øh, og anden kamp, det var med Mango i stedet for Vasex. Øh, så jeg ved, jeg ved faktisk ikke, hvem der caller for dem længere. Men øh, jeg tænker, det har en stor, stor indflydelse på, hvem der caller. Altså om øh, Vasex sidder på coach, eller jeg tror også, Zach har noget med at gøre. Jeg er ikke helt sikker, jeg så noget på Twitter. Jeg øh, mener, det er, det er mango af dem der caller. der call'er. Ja. Hvad, hvad siger du? Jeg mener, det er mango, der call'er. Okay. Okay, jeg ved ikke, hvor god han er som call'er, men... Uh, ja, altså jeg ser de to hold som meget lige. Eccentric, de har selvfølgelig fået Holster og Christo ind, men... Hvor, hvor meget forskel kommer det, det til at gøre? Det, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg synes... Uh, jeg, jeg vil spå, at uh, Exinor kommer til at vinde. Ja, øh, nu er... Øh, hvad er det? rettet at de også lige den. Det er Bøje, der call'er for dem, simpelthen. Okay. Jeg ved ikke om helt, hvor meget jeg skal tro på den. <laughs> Men ej, um, okay. Spændende. Um, I forhold til, uh, til sukker, så lad os uh, prøve at dykke dy dy lidt dybere dernede. Um, vi ser ham på Eccentric. Kender han nævner det. Uh, han ryger ud til transferen, så uh, ryger han af, kommer han på Atlantic, han ryger af, inden playoffs begynder, og hvilket betyder, at Atlantik ikke har ham med i, uh, i uh, finalen. Hvad, hvad tror du øh, årsagen er til, at Søger øh, at måske øh, ikke bliver, altså, at han bliver fravalgt, eller i hvert fald at han ryger af holdene? Øh, svært at sige. Altså rent performancemæssigt så tror jeg, at det bare har været Inspire har gjort det lidt bedre, og Santo er kommet tilbage. Og så tror jeg, ja, det kan jo være mange ting internt, øh, som man ikke rigtig kender til, øh, til det. Altså, jeg er svært ved at sige hvad der er for at være ærligt. Mm. Ja okay. Nå det må jeg undskylde. Okay, fær nok det er boy, der og der Fint. Jeg, jeg, jeg trækker mig. Uh, fær nok. Ja, uh, Kenneth, vil du prøve at uddybe din pointe lidt mere om, om sukker så? Jamen, altså. Jeg ved, jeg, vi ved jo ikke helt præcis, hvordan sukker han er. Altså, en ting er, at vi kan se, hvordan han har fungeret på serveren, hvordan han kan, han kan gøre det på serveren, men vi ved jo ikke, hvordan han er som person, når, når det ligesom foregår, og vi ved ikke, hvordan hans kommunikation og alle de her ting, de er. Så der er mange ting, der spiller ind, men et eller andet sted må der måske være noget mixet, fordi man kan sige, et centric vil ikke bruge ham, det var så den ene side af sagen. Nu kommer han også lige pludselig ind i Atlantik og, spiller der, og ikke lige pludselig fortsætter tingene. Så det er sådan lidt, er, det så lige pludselig noget med sukker at gøre? At han stadig er den her unge knight, der stadig har noget at arbejde med, og de bare ikke rigtig vil røre ham, eller hvad er det helt præcis, det gør sig gældende? Det, det tør jeg ikke at svare på. Jeg synes i hvert fald, at det er en spiller, som har vist noget, noget, stort potentiale, og han skal jo bare have de rigtige rammer til ligesom at, arbejde videre med det, men hvis han ikke rigtig har haft det, så er det også nogle gange svært for de her unge knighter. For vi alle som vi har været unge, vi alle som har lavet nogle dumme ting og nogle dumme fejl, men nogle gange så er det jo ligesom de her rollefigurer, hvis man kan sige det sådan. Larsen er jo blandt andet en af dem, der ligesom skulle øh, være voksen til at, og, at sige, det er det måske den her retning, du skal, eller det er den her retning, så at Sukker måske kan rette lidt ind, og hvis Sukker så ikke må, måske har været god nok til det, jamen så er det jo ligesom der, han sætter en fælde til sig selv, så jeg ved ikke, hvad det er. Jeg, ja. jeg håber i hvert fald bare for Sukker, at, øh, at han bliver ved med at grinde og holde på og han skal, han skal nok finde noget, om det så måske lige kommer til at være måske et step ned for ham. Han skal ikke tage det som nederlag, han skal tage det som en oprejst og så bare blive ved med at kæmpe på, fordi på et eller andet tidspunkt, der skal han nok slå igennem, fordi han har vist så mange gode ting allerede nu, og, og det skal han bare blive ved med. Ja, specielt når man tager hans alder i betragtning. Øhm, tror du, han kunne være et oplagt punkt for øh, Masonic, hvis de øh, kunne tænke sig en, en ny spiller? Jamen, altså, nu har det jo allerede været nævnt en lille smule, at, at Masonic, hvis de, hvis de alligevel går efter det her talent, så hvorfor går de ikke ud og henter en spiller som ham? Altså man kan sige, at de spiller ikke så mange HLTV-kampe, som de har gjort førhen, fordi nu øh, er deres hold ikke ligesom oplagt til, at de skal have alle de her invites til de forskellige turneringer. Så det der er da oplagt, at, at Black måske kigger den vej, og måske ham, der skal være rollefiguren til at, at, rette ham lidt ind, de kanter, hvor han måske mangler, fordi jeg, jeg tror, at Sukker, han måske bliver det næste. Men jeg er også tilbøjelig til at sige, at Sukker skal også blive ved med at bevare troen på, at han nok skal gøre det. Fordi hvis han mister troen, så kan det være, at han lige pludselig taber alt det, han allerede har opbygget, Og det ser vi desværre bare tit på nogle af de her unge, uh, unge spillere. Ja, lige præcis. Um, I forhold til uh, I'm a Problem, de havde den helt sindssyge varme start i første halvdelen. Anden halvdel, der uh, ser det ikke ud til, at... Uh, det, det ser ud til, at der er lidt for meget fest og farver, og øh, der er i hvert fald gang i dem på Twitter. Sensi, øhm, hvad, hvad, tænker du i forhold til med Problem? Hvad, hvad, tror du deres fejl ligesom har været, at, øh, når, at de ikke har kunne øh, opretholde det samme niveau i anden halvdel? Ja, altså, de skriver det jo på Twitter. Der er ikke nogen af dem, der har spillet. Eller der er måske nogen af dem, der har spillet, men øh, jeg tror, det er Noten og hvad var det Vester, eller et eller andet, der havde sådan 14 timer. Måske 4 timer endda. Øh, altså, de har jo ikke spillet spillet, så det er jo klart, at de har klaret sig dårligt. Um, og jeg tror måske også, at der er nogle af de andre til hold, som der har lagt lidt mere tid i det, end i forhold til... Uh, måske ikke i forhold til CSGO, men uh, lagt mere tid i det, end uh, Armel Poppen har jeg, i hvert fald. Ja, og også i forhold til ja, ja CS2. Tror du, uh, Kirsten, tror du, CS2 det har været nøglen til, at Amma Problem måske er faldet lidt af på den? Ja, det er højst sandsynligt det. Er. Altså, som, uh, var det, jeg tror, det var Noten der udtalte, at der er flere til folk, der har brugt timer på Pro Cycling Manager 20K20. var, <laughs> altså når vi har haft det at skifte over til CS2, hvor, hvor, vi bare har en helt anden spillestil, og egentlig bare, altså alle mapsene spilles lidt en lille smule anderledes. Så det er jo klart, at de folk, der har lagt mere tid i CS2, de folk, der har grindet måske flere demoer, og lige fået nogle flere strats, altså de kommer jo til at have lidt mere overhånd i forhold til den normale puck fordi altså den normale puck den fungerer jo i CSGO, fordi folk har pocket CSGO i rigtig, rigtig lang tid. Øh, men nu har vi jo kun pokket CS2 i hvad, en måned nu, så det er jo lidt svært at, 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 at tage den samme spilstil fra CSGO, og så tage den over til CS2. Ja, 100%. procent. Ja, Nå, ja. man skulle bare tro, at, uh, at CS2 de ville gavne dem lidt mere, og føler Men selvfølgelig, når de ikke har spillet, så er det, jo, så er det svært. Jeg synes bare, at pokmåden at spille på, når man lige kommer ind i CS2 i de første kampe, så føler jeg, at de skulle have en, uh, en overhånd i forhold til CSGO. Det er også, sådan, det har været. Ja. det er jo bare gradvist ned nedad nu jo. Fordi nu ser vi jo hold, de ligesom kalt det her utility. Det, det, kan godt være, at de har spillerne til at kaste utility, men vi alle sammen ved bare, at utility'en i CS2, den har bare større impact, end hvad den har i Go. Og hvis No Problem gør, at de ikke rigtig øver den, og så bare spiller den samme utility, som de gør i Go, så er de jo allerede på bagkant der jo. Og det var derfor, at den pocket stil, den har det altid med at køre rigtig godt. Det, det er, altså en god eksempel, det er jo at tage et map som Anubis i starten. Det var totalt t fordi man ikke fattede at spille CT-tiden nu. Men det har man ligesom lært at spille det i dag, i hvert fald på en lidt bedre måde. Og det er jo lidt det samme, som der også sker med CS2. Altså, pokket er rigtig godt, og nu daler det bare stille og roligt, og så begynder holdene at overtage stille og roligt. Ja. ja også den der lille, lille detalje med alle, alle granaterne nu, altså 90% af dem nu, jo, det er jo nye lineups. Det er jo ikke det, det samme som du nærmest skal bruge til, som du, du, har taget over CSGO. Så ja, det er jo sådan noget som for eksempel, Armour Problem kan måske ikke lige kaste den samme flash eller den samme smoke, som de plejer at gøre i CSGO, og det kan jo også godt koste nogle runder, for jeg kan godt forestille mig, at der er nogle runder, hvor for eksempel siger, at jeg skal nok lige smoke Heaven på overpass for Spawn af, og sådan noget, og så finder man, at ja, det er jo ikke lige det lineup der. Jamen også, der kunne man også tage Inferno ind i uh, samtalen, fordi det har jo været det, en af de mest klassiske pokmaps uh, i CSGO, og uh, i og med, at det ligesom er blevet uh, trukket lidt ud på en eller anden måde, i, i hvert fald af interesse og, og spil, som vi diskuterede tidligere, så kunne det jo egentlig også være en af de store årsager. Ja, uh, yes. jamen lad os hoppe videre til uh, XI Sponsor World. Noget, som er meget interessant med dem, det er, at de er det eneste hold, som faktisk har en positiv uh, winrate mod uh, Sashi, som uh, ender som etter i ligan. Og um, Kenneth, hvad er det XI de har fundet? Har de fundet en eller anden, uh, en uh, speciel counter til, til Sashi. Eller hvad, hvad er det egentlig? De, de har egentlig gjort det langt over mine forventninger egentlig. Øh, jamen, altså, vi snakkede lidt om det sidste gang, at det der med, at de har lidt nogle firkantede rammer, som de ligesom skal arbejde indenfor. Jeg tror, at efter de måske har fået klint med, at det åbner op for, at der i hvert fald er måske en ren firkant, jamen, så er der i hvert fald lige pludselig åbnet lidt op for, at der er lidt mere plads for dem, selvom de stadig ikke har det med at nogle gange bevæge sig for meget. Men jeg synes, de har fundet en måde at spille på, som Sassy ikke rigtig kan spille over for, men når så ikke spiller mod de andre, måske lidt mere pokket hold på en eller anden måde, Jamen, så, har, så, er det lige pludselig det her firkantede spil, der lige pludselig er lidt svært for at ikke sige, men altså, de klarer sig i sæsonen, og jeg vil ikke sige, at det er overraskende, fordi vi havde allerede lidt spået, at de nok skulle overleve sæsonen, øh, men at det går hen og bliver så tæt til, at de faktisk er tæt på at spille sig til playoffen, det er jo et eller andet sted kun imponerende, og måske lidt ærgerligt, at de gør det til sidst, men øh, hvis de kan blive ved med at holde sammen, og de kan få arbejdet mere på det her system, som de har, Klint der måske kommer med ind over, og så bare få bygget på, og så øh, måske få deres indgame leader til at skyde, måske lidt flere, så tror jeg altså, det kan blive, øh, blive giftigt, det her jeg siger. Men det kræver godt nok også, at de bliver sammen, og de skal blive ved med at stole på tingene, så tror jeg altså, det kan blive, det kan blive godt for dem. Så du tror faktisk, de har de rigtige brækker til at, til at kunne få noget succes med det lineup her? Ja, det, det synes jeg, de har, men det, altså, man kan sige, nu er jeg selv ude at sige, at de mangler lidt firepower på en eller anden måde, og det, det gør de måske med deres indgame leader, der måske ikke skyder så mange, men han kan bare tilføje på så mange andre områder men altså, hvis de får bygget på, og han også lige pludselig begynder at, hvad kan man sige, læne sig lidt mere tilbage til, at han i stedet for ligesom skal være sådan meget stramme på trækket, altså og sige, det er det her, vi skal, og så sådan folk ligesom ved det, fordi jo mere tid de spiller sammen, jo mere begynder de at få en forståelse for det, og jo mindre skal han ligesom begynde at kommunikere til de andre, og det er jo ligesom der, han også skal begynde at slå lidt mere til, og det er jo, det må vi se, om det kommer til at ske for dem. Ja, men også, øh... I, I forhold til, det kan jeg i hvert fald huske, at jeg var som spiller, fordi der gik, gik jeg også fra en firkantet til en, uh, til en løs kortingsstil. Og når man er firkantet, så handler det om at være meget komfortabel i miljøet, og at uh, alle folk, de nærmest kan læse dine tanker på en eller anden måde, når du siger tingene. Så uh, du kommer til at have lidt mere overskud til at kunne uh, have mere fokus på dit cross her og skyde folk. Uh, er det også noget, du kan du tror, at, uh, der vil gavne det her holdkørste, i forhold til, at uh, jamen, jo mere de bliver sammen, jamen, så kommer Dengsø naturligt til at skyde nogle flere? det er svært at sige, fordi altså, Denk søs performance har selvfølgelig ikke været helt optimal i den her halvdelen af sæsonen. Men det er svært at sige, om det er på grund af, det er calling-stilen, om den skal være mere løs eller ej, for det som i kan det være svært at justere. Øh, hvis man fx har den der firkantede stil til at gå over til den der mere løse. Øh, og det er også afhængigt af, hvilke spillere man har med at gøre. Jeg tror, at, han har de rigtige brækker til at kunne sagtens kunne spille en løs spillestil. Men så handler det lidt om, at han selv skal sådan lidt justere lidt lidt over til det. Fordi, altså, så, så har den der meget firkantede koldningsdel, øh, så sidder du meget mere at holde øje med radaren. Du sidder lidt og kigger lidt gennem væggene for at se, hvad der er for noget utility din holdkammerater har. Øh, så det, for, det, det ødelægger lidt ens cross placement, men det ødelægger lidt også øh, ens fokus, fordi ens fokus ligger et helt andet sted. Øh, så det kræver egentlig, at hvis han skal have de her spillere til at spille den her løse stil her, øh, og så samtidig også at kunne performe, altså det kræver lidt et, et, et meget stor indsats fra ham selv af, øh, frem for de andre. De andre skal selvfølgelig også byde ind, så øh, sådan den løse calling kan fungere, men jeg tror, at han har de rigtige brikker, fordi de her spillere, de slår mig som nogle spillere, der sagtens kan florere i både et løs et stil, og også et lidt struktureret stil men for hvad jeg kender dem af, så har de alle sammen fungeret også meget fint i de der løse Jeg mener, Pelle, han, han har i hvert fald spillet før på nogle hold, hvor de har spillet meget løs. Og andre også. Ja, også øh, altså, i stedet for måske bare at køre det helt lys og så, løst, og så tage det fra den ene ekstrem til den anden, så kunne man jo lave en eller anden øh, hybrid på en eller anden måde, hvor man i stedet for at have totalt faste rammer, så måske lave dem, altså gøre dem åndbare på en eller anden måde, hvis man kan sige det mm. sådan. Ja, Ja. Protokoller, protokoller, protokoller. Ja, lige præcis. Æ, i forhold til, til, til XI her, er det, hvad, hvad, hvad synes du om det hold her? Hvad synes du, de har, de har bidraget med? De, altså, som jeg også nævnte tidligere, de har jo egentlig overrasket mig mere. Altså, de har spillet bedre series, end jeg havde forventet. Ja, altså... Jeg er sådan set enig med de andre to, i forhold til mange, mange af synspunkterne. Men uh, altså, jeg vil så sige, i forhold til det niveau. det, det, det han har nogle T-roller, som der måske ikke kan være så sjove, øh, altid, som I gælder. Øh, så ja, der er måske noget der med, med, med statsene, men mm. jeg vil ikke sige, at det, det, det er grunden til, at de taber. Øhm, jeg føler måske, at de mangler lidt erfaring på holdet. Altså, de har jo nogle erfarne spillere, men ikke sådan top-top-niveau i, i øhm, Der hvor de måske godt kunne mangle en. Jeg ved ikke hvem, men jeg, jeg føler måske lidt, at det er et meget ungt hold, og jeg tror, der er masser af uh, talent, at, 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 at kunne finde på det hold. Og jeg tror også, er den en rigtig gæld til at udfylde det. Ja, men også hvis man ser på øh, mange af deres kampe her, øh, når de sådan vinder dem, udover måske lige, øh, altså mange af deres kampe, de har også været rigtig tætte, så kunne det være, at den form for erfaring, de måske mangler, det er at kunne, kunne lukke de tætte kampe, lidt mere sikkert på en eller anden måde? Ja, altså det, det vil helt sikkert gøre noget, det kender jeg også selv fra min egen hold, altså har man nogle erfarne spillere, så lukker man bare de der runder, man skal lukke, øh, har man det ikke, så taber man dem, men jeg vil så også sige, at der er nogle kampe, de har spillet, hvor de bare har tabt, altså 16-6 og 16-8 og sådan noget. Så det er sådan lidt, jeg ved ikke helt, hvad der går galt i de kampe. Øhm, Dengsøerne har været meget ude på Twitter om, omkring, at de, de er rigtig gode til at tabe en kamp, og så komme tilbage til næste kamp, øh, og, så, og så vinde den, ikke? Ja. Men jeg ved, jeg ved ikke lige, hvad der, hvordan man skal løse det. Øhm, ja. Men det er også lidt sjovt, fordi når du så ser nogle af de andre, altså nogle af, nogle af resultaterne, der er det også bare, altså, hvor de totalt vinder 16-6 og så er der andre kampe, de taber 16-5. Altså, det er, sådan, det er meget fra den ene til den anden, og så når det bliver rigtig tæt, så bliver det rigtig tæt. Så bliver det sådan, altså overtid, eller øh, sej, altså, ja, for det meste overtid egentlig 16-11, øh, i, i nogle tilfælde. Øh, så det bliver meget, altså, så det er meget det her med at måske lukke kampen, der måske kunne være en af de næste, øh, hvad kan man sige, sten, de skal kunne overkomme, eller udfordringer, de skal overkomme. Også normalt med de der performances, der kommer fra XI, der er det jo egentlig også sådan, at det, det er lidt meget kaotisk, kaotisk, men det er organiseret kaos. Og på grund af, at den søg, han har den der rolle med, at han oftest er den, der går først. Så hvis det går godt, så renser de, men hvis det går skidt, så ser vi også direkte det modsatte. Øh, fordi hvis søg, han får de der intryk, der, så plejer så et korthus at falde for modstanderne og Og det plejer sådan at i, at de plejer at få nogle rigtig hurtige og lidt overlegnende wins. Øh, men hvis... Den du ikke får de indsvist der, så falder hans eget korthus frem for modstandernes korthus, og så ser man lidt det omvendte ske. Ja, ja, lige præcis. Og det er jo også det, der er lidt interessant, fordi når man så kigger på statsene her, så har de øh, en spiller, som har 1,0 i rating, og så resten er under. Og så kan man sige, jamen er det noget, man forventer af en 6. plads? Øh, jamen det ved jeg ikke, fordi altså i forhold til den måde, de har spillet på, og i forhold til, at nogle kampe har været blowouts, og andre har været Stomps, og så de få tætte her, altså at er det, er det måske bare en kombination af, at det har været så, så tæt i ligaen, Kenneth? Jamen altså, jeg ved, jeg, altså, det er jo igen, hvis man kigger på deres performance, så er det jo sådan igen, så er det Pelle, der er god, og så er han dårlig i den næste kamp, og så er det Fogum, der er god, og så er han dårlig i den næste kamp. Altså, de, de svinger jo sådan op og ned, og det er jo der, hvor de skal finde en måde ligesom at, at finde sig mere stabil på, om, om det er ham, der skal op og, og åbne hele ballet, det ved jeg så ikke helt, fordi altså, hvis den søger ikke er helt af deres, deres så altså, en ting er, at man skal måske sende nogen frem, men om det er ham, der skal sendes frem altid, og så altså, måske sende ham i døden, fordi altså, som der bliver nævnt, altså, hvis han går i, i døden, jamen, jamen, næsten går så langt, at sige 9 og 10 gange, så taber de også runden på det. Og det er jo så der, hvor man skal ind og, og, måske kigge lidt på tingene, og så sige, jamen, er det noget her, vi skal ændre på? Hvordan skal vi ligesom gøre det? Og så stadig ligesom have vores, vores firkantede boks at spille ud fra. Og så de kampe, som der har været set også for, må Altså, nogle gange, der kan man også godt se, at modstanderne, de har læst, hvad de laver. Og det er jo, nogle gange, så skal der ikke særlig meget til en enkelt lille demo. Jeg ved godt, at vi er gået fra CSGO over til, CS2, men mange af tingene bliver jo stadig genbrugt fra det gamle spil. Og hvis man bare lige har en lille smule fordus til, hvad der, hvad der sker, jamen, så bliver i også bare læst. Og det er jo nogle gange det, der sker. Fordi en ting er, de kan ikke få deres egen spil til at fungere, men hvis modstanderne så også har læst dem, så bliver det jo skudt ud af serveren. Og det er jo desværre det, som resultaterne også siger en gang imellem. Ja, lige præcis. Æm, Kenneth, i forhold til, til ligaen her det, her, det her er jo noget af det tætteste, vi har set de sidste mange sæsoner, hvor at førstepladsen og, øh, og slutningen nederst af playoff, det vil sige første- til femtepladsen egentlig, de, der er kun seks points forskel. Æm, øh, hvad, hvad, hvad tror du, det betyder i forhold til, til ligaens niveau, og hvordan øh, sådan spillet har været generelt den her sæson? Det har vi jo sådan tilbage ind på allerede fra starten. af. Altså, niveauet har været meget meget langt fra den standard, som vi kender det, og Koste siger det jo meget godt med, at vi kommer ind i en periode, hvor topholdene tager nogle af de mindre hold, og så bliver den her lige pludselig lidt mindre, og det er jo den periode, vi er inde i. Jo, jo, os, det er vi, men altså, det her, det viser bare, at kvaliteten på holdene har slet ikke været det samme, og de har haft en masse udskiftninger, som har også har skabt en masse uro i ligaen, og det er jo derfor, det bliver så tæt, som det er. Ja, 100%. procent. Øhm, Kirsten. I forhold til Astralis Talent, de har, det virker til, at de har haft meget fokus på en masse andre turneringer, hvor at Power ligesom ikke har været deres primære, i form af, at de har været ude at rejse, og de har spillet alle de her øh, internationale online HLTV-kampe og kvalifikationer osv. Æm, tror du, det har haft nogen betydning om deres niveau i Powerligan, og hvordan de ligesom er ind på, øh, på en nu fjerdeplads øh, til playoff? Altså, hvis jeg sad på at starte talent lige nu, så har jeg i hvert fald også bare kun sigtet efter top 4. Hvis du når top 4, så når du playoffs, og så er det egentlig ret ligegyldigt, fordi du så skal du bare kunne vinde resten af turneringen. Så det, jeg kan godt forstå, hvis der er fokus lidt på, på at, komme, at have de, de online turneringer frem for Power League øh, med det sagt, øh, så mener jeg, jeg kan ikke huske, om det var, det var Krok, eller om det var Mester øh, Mister, der var ude og sige, at de, de taber meget til dem selv. Og det er også lidt af det samme, som jeg ser i, i mange af deres kampe, øh, med at øh, de, får nogle rigtig, de har nogle rigtig gode stats, og de har nogle rigtig gode forudsætninger til mange runder, øh, rigtig dygt individuelt niveau, men nogle gange så er der måske en, der laver en, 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 individuel, en individuel fejl, som resulterer i, at, altså at, at korthuset falder, øh, det kan være en, der måske overpikker på A, eller en, der måske bliver skudt igennem en smoke, og et sted, hvor man måske ikke skulle blive skudt igennem en smoke. Øh, men fra hvad jeg ser af, altså der, de spiller noget rigtig fint CS oftest, og jeg synes stadigvæk, de har potentiale til at faktisk at vinde den her sæson. Øh, men de taber meget til, til dem selv. Øh, og Hvis det er sådan, at de har fokus på online turneringen, så kan jeg godt forstå dem. Det havde jeg også gjort, hvis det bare var Hvis jeg var startstalent, og jeg egentlig lå potentielt til at ligge, til at kunne vinde en powerleague Top 4 er så ligegyldig. Fordi altså, du kommer jo bare mod øh, enten Scepter, Atlantic og Øh, hvem er det, hvem er det Sashi, ja. Ja. Og det er jo hold, som du forventer, at alligevel du kommer til at møde i playoffs. På et eller andet tidspunkt. Om du kommer så med i en finale eller semifinalen, det er lige meget. Du skal bare vinde Ja, lige præcis. Altså slå modstanderen, der er foran dig. Mm. Uh, Cincy, hvad, hvad, synes du om Astralis Talents uh, niveau den her sæson her? Og hvad de ligesom <coughs> har vist? Jamen altså, det er jo, jeg synes, det er lidt det samme, ligesom uh, XI, bare på et højere niveau. Altså, de har nogle, uh, nogle spillere, som der er meget unge, og det Måske derfor, at de falder lidt igennem en gang imellem. Især de tætte kampe, for eksempel, da de spillede mod Sashi, så tror jeg, det var dobbelt O til et eller andet på, på noget nu. Og det er sådan... Det kan godt være, det ikke er derfor, at, at, at det er på grund af de unge spillere, at de taber kampene. Men, men jeg synes, det siger noget lidt alligevel. Men ligesom, altså, ligesom Kostan siger, så længe de kommer i slutspillet, så er det egentlig fint. det, det er selvfølgelig altid nice at komme nummer et, men jeg tror, at der, så mål, det var slutspillet, og så klarer sig så godt der. Især når de også har en masse på TV kampe og kvals og Ja, 100%. Æm, Kenneth i forhold til øhm, til misterst her, vi har ikke set øh, det samme stjerneperformance, performance som øh, vi så fra sidste sæson hvor han egentlig stak ret meget af til at til at starte med i hvert fald. Æm, hvad, hvad, hvad tænker du sådan individuelt med når du ser på spillerne? Æ, du ser en Krok med 0.89 rating og en øh, og en Anski med 0.91. Jamen altså det er bare sådan generelt, jeg synes ikke at de har ikke fået det til at fungere med holdet, og jeg synes, det er skide ærgerligt, for Alex som far er jo en, en, en vigtig brik bagved dem. Man kan så sige, at nu er vi i det her CS2, og coachen kan ikke være med på, på samme måde som førhen. Øh, ja, de skal spille sig til, til, en, øh, til en top 4 for at komme ved, men altså, vi skal også huske på, at de skal spille mod Sassi, og de har tabt to gange mod Sassi, så det er jo heller ikke lige pludselig en rar modstander, de skal spille over for i playoffen og så kan det godt være, at man kan gå så langt og så sige, at Astral's talent, de har en masse hlv kampe men husk du lige på, der er mange kampe, hvor de bliver låst i, at de ikke kan spille med i de her forskellige turneringer. Så jo jo, altså HLTV har også ligesom noget at sige, men jeg er næsten med gang sikker på, at Astral's talent er også sat til værts for at vinde den her danske liga. Og det tegner jo lige de bare ikke godt, når man kommer på en fjerdeplads, skal spille mod Sassi, som man har tabt imod to gange. De sidder og spiller diverse HLTV-kampe, hvor de taber til dem selv. Det er jo ikke ligefrem en god start at komme ind til playoffen til det her. Ja, og øh, nu nævnte Koste også det her med, at, øh, at så længe du er i top 4, så mål egentlig noget, fordi så skal du egentlig bare slå modstanderne i playoffs for at, for at vinde det hele. Men Kenneth, i forhold til måden, de kom til top 4'eren på, øh, har det nogen betydning ifølge dig? Jamen, altså, de har jo strugglet af helvede til. Altså, vi kan jo lige så godt sige det, som det er. Ja. Jeg synes, Krok har virkelig mistet pusen i forhold til det ender, som vi kender ham fra Atlantic øh, har heller ikke rigtig altså sådan virkelig fået skub i. Nu ved jeg godt, at VP'en er stadig er lidt underlig måske at spille med i CS2, men han har heller ikke rigtig fået skub i tingene. Og, og Mester, som også havde et rigtig godt tot, og den her måske et som han havde, som han havde på første hold, som han tog mandet ned på Astralis Talent, den, den, er der bare ikke på samme måde. Og jeg skal ikke kunne sige helt præcis, hvad der går galt, om det er calling-stilen, om det er kier, der ligesom gør det. Men altså, de har jo strugglet for at komme til den her position, og nu skal de lige pludselig ud spille den første playoff-kamp imod Sassi, som de har tabt to gange til i ordinært i playoff, eller ikke i playoff, men i, i gruppespil. Så det er jo ikke en sjov modstander, de kommer til at stå overfor, og så velviden, de, som de selv er ude at skrive, de taber til dem selv. Jamen, hvad skal forskellen lige pludselig gøre, at de når at få arbejdet det her ind, at de vinder over Sassi, fordi Sassi kommer jo ikke bare let ind til det her, fordi de vil jo gerne gå hele vejen. Ja, lige præcis. Der har de jo øh, også, hvad kan man sige, det, det er jo lige før øh, som om, at, at det er lidt det Sashi, de har bygget holdet for, og det deres ambition, det er for at vinde ligaen, hvor det strækkeste talent, de har lidt ambitioner om en masse andre ting og ligaen, Så det kan være, at der måske er et, øh, et break der i forhold til, til, til fokuset, der, der kan være, når det, når det kommer til de to hold der. Ja, men altså, jeg synes bare, altså en ting er, at de også har andre turneringer at spille. Det har de, det er der ingen tvivl om. Men de er stadig sat til værks for ligesom, at være med i den Danmark, Danmarks bedste liga. Og, og her har de problemer jo. Og, og, og det er jo ikke godt for et mandskab, hvor man ligesom forventer, at det er jo nogen, der bare skal ligge op på førstepladsen. Det kan godt være, at Sassi måske også at købt ind til, at de skal gøre det. Men Astralis talent forventer man det bare fra. Og de har overhovedet ikke kunnet levere sammen. Og, og det er jo bare fem gode spillere, de måske har samlet sammen, men inden mere at de er gode, det betyder ikke, at de kan spille sammen. Og det, der kan være mange grunde til det, men de har i hvert fald strugglet for at nå den her fjerdeplads. Det kan vi lige så godt bare sige, som det er. Ja, lige præcis. I forhold til, øh, jamen lad os tage Sashi så. Det er øh, noget, jeg, jeg egentlig undrer mig lidt over, og øh, som jeg først lagde mærke til øh, på, øh, på Twitter her i, i forrige uge, tror jeg det var, da Nixon han blev tilbudt øh, at kunne blive stemt på som ugenspiller, eller så er det vist er uge. Um, øh, det, var, ja, det var egentlig første gang, at der var en Sashi-spiller, som der kunne blive stemt på som UNESPiller. Uh, eller en af de første. Jeg kan ikke huske præcis ord, ordene inden for det i hvert fald, men uh, i forhold til, til Sashi, vi ved næsten, at han er god. Så har der også været lidt, uh, lidt musical, musical chairs i forhold til hans, uh, hans position på holdet, uh, Koste. Hvad tænker du sådan generelt om, om Sashi her? Altså, hvad, det, altså, der har været god twitter beef mellem dem og, Septa i hvert fald, så det kunne da også have været lidt sjovt at se dem møde hinanden i, uh, i playoff. Uh, yeah. Ja, jeg er sjovt nok, så sagde jeg jo sidste gang, at uh, det, som Sacha og Kørner var, var virkelig fedt med, at de havde Jensi og, og, Nixon på det samme liner, som egentlig bare leverede gode tal og gode strukturer, så sagde jeg sådan, det kunne være fedt, hvis det her hold kunne blive sammen i en uge, mere, så altså måske resten af sæsonen, og så gik der to dage, og så var der udskiftninger. <laughs> øhm, med det sagt, altså, der har været noget med, noget med, men Nixon er gået frem og tilbage. Han har jo gået ret ned på, ned på øh, Academy-holdet i, i, hvad var det, en eller to dage. Ja. Yeah. Og så kom derop op tilbage til, til main-holdet. Øh, fra hvad jeg kunne forstå for det, så handler det noget om, at han ikke kunne investere lige så meget tid øh, på førsteholdet, som, man havde lyst til, eller som han havde lyst til, eller han havde fokus på alt muligt andre ting, og så, blev, så, sagde, de, så sagde de, fint, vi rykker dig ned til anden holdet, hvor, vi kan invitere, hvor vi stadig har dig, og så kan du få lov til at få den tid, som du har lyst til. Øh, og så går der ikke en uge mere, og så siger Jens siger sådan, jeg ved ikke hvad, jeg kan ikke helt sige, hvad der er blevet sagt, men så tror jeg, for jeg kunne stå, at han, han, havde ikke lige motivation til at spille for det lineup der, eller noget lignende. Øh, og så tager de Nixon tilbage, som så skal tage en ny rolle, så hvor jeg tror, alle sammen så indretter sig efter Nixons spillelse. Så det viser lidt sådan, hvor meget, jeg tror, det viser lidt, hvor meget indflydelse Nixon har på, sådan, på det her hold her. Øh, og så har de også gjort Prime til en fast spiller, øh, hvilket jo også sagde, så har man jo lidt vundet i Lotto. Øh, der det var jo ham, vi alle sammen sigtede efter at gå færdig. Måske ham og Fes øh, lige for tiden. Men de, selv med de udskiftninger, så har de jo klaret sig udmærket. Der har, jeg føler, at der har været lidt dal i, dal i niveauet, på grund af de har haft de her med, at Nixon skal op åben. Og så har de fået prime på, en fast, øh, på den faste riffelrolle her. Øh, Men det sagt øh, stort potentiale for dem. Øh, de kampe, de har tabt, de har været meget tættere. dem. De kampe, som de har... Måske lige i til interceptor, men den, de skal bare lære mig at spille mere. Det tænker vi ikke på. <laughs> øhm, men altså ellers, når de har vundet, så har de renset. Og når de har tabt, så har det egentlig været æh, meget tæt kampe. Så det, der er jo... De er nok æh, min top 2, hvis ikke... Æh, ja, det er nok min top 2 til at vinde ligaen, vil jeg sige. Ja, Sensi, tror du måske, at Sashi, de kunne have lidt en identitetskrise i forhold til, hvordan at øh, de har haft de her rokeringer? Ja, det, det, skal jeg, det skal jeg ikke kunne sige. Um, jeg ved ikke så meget om holdet, udover det, man ser udefra, så om det er en uh, identitetskrise, det ved jeg sgu ikke helt, men uh, altså, hunden han er jo bag dem, så jeg tænker, at de har de har styr på det basale i, i baglandet, um, og mere til. Uh, men jeg synes bare, det er ærgerligt, som Kostan siger, at de har mistet Jensi, og så er de, de mistede Nixon, og så også og så er Nixon tilbage. Um, men ja, altså Nixon, han har jo åbet før, og han er en god åber, um, og han, han viser det også stadigvæk. Uh, hvor meget holdet det så skal ændre sig i forhold til, hvordan han kan performe, det, det, det skal jeg ikke kunne sige. Um, jeg synes egentlig bare, det er ærgerligt, at de har klaret sig så godt i CS og så kommer vi over til CS 2 med alle udskiftningerne, uh, hvor det så har været et problem. Men jeg tænker helt klart, at de er en af favoritterne til slutspillet, uh, uanset om der har været changes eller ej. Ja, i forhold til, altså til holdet her nu nævnte du det også selv. Hun, han har også været lidt ude og fortalt det også i et interview, hvor at uh, han nævner, at uh, at det kan godt være, at de vinder kampe, men at han ikke rigtig har været tilfreds med med niveauet, de ligesom har vist på serveren. Uh, er det noget, du uh, du tror, de kan få fikset, inden playoff begynder? Øh, uh, nok okay, ikke inden playoff, men jeg synes, at de de kommer til at klare det så, så så godt som de kan. Uh, jeg ved uh, jeg ved, de præger meget, altså det, det siger jo sig selv. Så de får, de får noget tid til det, men jeg ved ikke, om det er tid nok øh, til at fikse alle problemerne. Og kender vi Sashi, så altså, kommer der måske en change mere på et eller andet tidspunkt. <laughs> <laughs> det bliver bare nødt til at sige det, som det er jo. 100%. Men, øh, ja. men, hunden, altså, han kan jo... Ja, når man har hunden bag ved sig, så, så skal det sgu nok gå. Ja. Hvad, Kenneth, hvad er dine tanker om Sashi? Ja, jeg synes at er et eller andet sted, det har været nævnt det meget af det, men, jeg, men jeg, Altså, ja. når jeg lige sådan husker tilbage sidste gang, vi havde set med, hvor han også siger, at hunden han har rigtig meget impact, og nu kan man sige, at den anden halvdel af sæsonen har været i CS2, hvor han ikke rigtig har haft mulighed for at være med ind på serveren, og måske kun har kunne lytte med, så har der måske været det her med, at han har brækket sit ben ned af et trappetrin, eller hvad der helt præcis er sket, så han ikke har været med. Og de kampe, hvor han måske ikke har været med, det er dem, de har tabt. Så det er jo bare, altså hunden har måske rigtig meget impact, men hvis han lige pludselig bare ikke er med, så er der måske bare ikke den her kære far, og så kan holdet jo bare ikke fungere. Og det er jo svært, fordi altså, hunden, en ting er, at han måske skal være med mange gange, men kan han være med altid? Og hvis de, hvis de, hvis de lige pludselig mangler ham til de her, lad os du bare sige, at han ikke kommer til playoffen, jamen så allerede der, så mister de de første 20%, fordi hunden er bare giftig. Altså han har så mange ting, at han kan bidrage med. Det er ro til tingene, det er små lille ting, som han ser, som vi måske ikke sådan helt lægger mærke til. Det, det, er bare det, der nogle gange kan gøre forskellen på serveren, som han måske er god til at få kortlagt. Og det må vi jo se, om han får, får, gjort, når de skal en tur på, på Nexus og spille den her playoff. Og nu ved vi, de skal spille mod Astralis Talent, og altså, de har jo allerede en overhånd der, for de har vundet to gange over dem de sidste to gange, de har mødt, så nu må se, hvad der sker jo. 100 procent. Okay, lad os lige dække det sidste hold, inden, inden vi snakker playoffs. Atlantic, de har også haft lidt rokader og der har også været lidt øh, turbulens i lejren, men alligevel så er de kommet ud og øh, haft en relativt sikker andenplads, vil jeg sige. Der, øh, og jeg vil sige, det er ved at være meget, meget lang tid siden, at jeg har set Basso performe til det niveau, som man performer til i den her sæson her. Det er jo næsten inspirerende på en eller anden måde, øh, og for mig næsten lyst til at hive musen frem igen. Men øh, <laughs> kørste. Øh, hvad, hvad, hvad tænker du? Atlantic, det, øh, er det er det sådan en mirakel, eller er de, øh, er de bare vanvittige lige nu? De har jo faldet lidt i niveau her for efter deres udskiftninger, og jeg er lidt ked af at se, hvordan det de kører lidt rundt i atlantic nu, fordi altså, fra hvad det ser ud på serveren, der ser det ikke ud til, at det er, det er, altså, de har er, de er potentiale til at vinde øh, den her sæson, er det, desværre. Øh, men Tony har jo også været ude og give en melding af, hans. han har været utilfreds med sin egen management-stil med, at han, han har ikke fået taget nogle beslutninger, der skulle tages, eller jeg kan ikke lige huske helt, hvad tweeten var, men han, kan være, han har ikke været tilfreds med sig selv i hvert fald. Øh, og så er der jo også sket de her ting med Rykso, han spiller der ikke længere øh, af årsager, vi ikke kender til. Og så har vi øh, Inspire, øh, som er blevet hævet ind. Øh, og så SMF, som så bliver plus minus frem og tilbage. Øh, så det... det... Det ligner altså ikke, at det går godt for Atlantic, fordi de har mistet rigtig meget af det momentum, som de havde øh, af første halvdel af sæsonen, hvor de egentlig havde et stærkt fast lineup, som egentlig fungerede rigtig godt på serveren. Og så virker det til at det er lidt grønt ud af, af vinduet her i anden halvdel af sæsonen. Øh, så ja, altså de kampe, de har spillet, det har været. Øh, Udmærket, der, øh, men altså det, der har været nogle skræmmende tætte resultater mod hold, som man tænker sådan, ach, det havde de ikke. Med det gamle liner, der havde de fuldkommen renset. Sådan noget som en 19-17 mod Eccentric og en 15-19 mod øh, Masonic Academy. Altså det er tætte kampe, som måske ikke burde være tættere. Øh, så ja, altså... Ja, det går ondt i mit hjerte at se, at lige have, have, sådan et, et, en nedtur til denne sæson her. Ja, æh, Kenneth, tror du, at øh, det, at SMF han, øh, ligger ude på Twitter, at øh, han retirer for så at møde op næste kamp og spille, og så faktisk ende med at spille playoff, altså tror du, der er et eller andet mentalt, en eller anden mental dynamik på holdet, som måske har, øh, har, har manglet, efter, øh, efter CS2 kom ud, og efter de her rukader er, er kommet? Altså, det er jo ikke til at, at sige, hvad det sådan helt præcis er, for det er lige pludselig de er blevet skiftet frem og tilbage. Tony er selv ude at sige det som der også bliver påpeget. ja, øh, yeah, altså det, det, har heller ikke været sjovt. Altså, så kan det godt være, at Basso måske lige pludselig bare finder det gyldne niveau, men det er jo, vi alle sammen kender det her med at spille på et lineup og så lige pludselig mangler den sidste brik, og skal hele tiden finde en ny spiller, og, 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 så kører det bare frem og tilbage. Altså man kan sige, heldigvis for Atlantic, så har de SMF, som altid har en stabil her til at og bare hoppe i arbejdstøj, når der er behov for det. Det er jo det eneste plus, man et eller andet sted kan sige i det her, og jeg tror da også, nok, at hvis de kommer til playoffen, og SMF'en får at vide, hvad du skal spille, Jamen, så tror jeg, at han er klar og han skal nok komme ind og levere det bedste, han kan på serveren. 100 um, har du nogen... Øh... Jeg ja, har du nogen, du vil tilføje? Jamen, jeg, jeg sad også lige sådan og, tænkte på, at, at vi havde nogle free agents øh, i, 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 skift... Øh, sådan, i den første første af sæsonen, som egentlig ikke... Øh, som jeg tænker sådan, at dem har vi ikke rigtig hørt så meget om nu. Blandt andet for eksempel Fes, øh, som har... Han spiller lige nu mix med øh, blandt, Jeg tror, det er FPLC-spillere alle sammen, som, han er jo klar sig i forrygende individuelt. både han også ligger, nummer, også lige nu nummer et i face, det ikke fordi det betyder så meget igen, men det viser, at han har det niveau til måske at kunne være en af dem, som Atlantic måske potentielt kunne samle op, i stedet for måske sukker og Inspire. så jeg, jeg, måske, jeg er måske heller ikke helt selv enig med, hvad de spillere de har fået samlet op. Mm, ja. Sindsig, hvad tænker du om Atlantic? Altså nu, ja, vi, Erik Kost, han nævnt lidt det her med de her svingende performances, men så ser vi dem alligevel komme ud på en, en mirage, og så spille overtid, og så tabe i en tæt overtime til, til Sasche. Altså, de, altså, så, så, de har jo egentlig stadig et, et udmærket bundniveau på et, eller andet, på et eller andet punkt. Ja, altså de har jo en, de har en god kår, øh, men man kan sige, at det er uheldigt, at øh, ikke, ikke, kan spille. Og det bliver også, altså det er jo svært at, at finde en replacement for Vi især når de ikke finder nogen over. Altså de har jo fået Sukker og Inspire ind. som der er en rigtig god spiller. Men øh, Ja, altså jeg, det, jeg tror ikke, det er nok til at kunne, kunne vinde slutspillet. Uh, og som vi selv siger, altså, de har spillet tæt mod med Sonic Academy, som. Uh, uh, ja, det, det burde måske ikke ske for det hold. Uh, især ikke med den kår, som de har. Selvom bassoen klarer sig godt. Uh, yeah. Ja, okay, super. Jamen lad os hoppe stille og roligt videre over til snakken om en lille optakt til øh, playoffs. Så playoffs. Øh, lad os tage den første kamp. Kenneth, du var meget ind over det, så jeg tænker bare, at du kan fortsætte de tanker, du havde med... Lad os tage Sashi mod øh, Astralis Talent. Du har nævnt det selv flere gange nu, at øh, Sashi, de ligesom har overhånden på dem øh, indbyrdes i ligaen. Øh, hvordan tænker du, at øh, den her kamp, den kommer til at forholde sig? Øh, altså, altså, nu kan man også lige sige, at Astralis Talent, de kommer måske lidt på hjemmebane. De skal jo over og spille på net, netcaféen der, jo. Men altså, jeg vil stadig gå så langt, at sige, hvis de ikke får styr på at Krok ligesom skal finde noget ekstra niveau, Mester skal finde noget mere, altså det er sådan set bare generelt hele holdet, der ligesom skal finde noget mere, så tror jeg ikke, de kommer igennem det her opgør, for jeg tror, Sassi kommer med hele beduljen, og nu har jeg været med helt tilbage i det var inden jeg startede nærmest på alt det her CS, og nærmest, hvor jeg nærmest lige var stoppet, hvor jeg så hunden, da han skulle spille mod alfa dengang, til Powerland. Det er jo mange år efterhånden, ikke? Men hunden, han har jo bare så stor impact. Altså, han kan gøre måske verdens største hold, det kan han gøre til Lilleput-spillere, fordi han er så god til at råbe dem ned. Og det er jo det, der lige pludselig gør forskel. Nu kommer de på lagen, og hunden, der lige pludselig kan råbe de her spillere ned, så kan det altså godt være, at de har som Faren, der måske kan råbe tilbage, fordi han har også en stor brystkat, men der er ikke nogen, der kan måle sig med hunden. Så altså, de kommer ind til start, Astralis Talent, der er bagud, og så lige pludselig skal kæmpe over for, hvis hunden han kommer med, og det, det egner det altså nok til, at han også skal med over. Det er i hvert fald, hvad det tyder på. Jamen, så skal han nok være med til at råbe dem altså helt ned i podcasten. Det, det, er måske en lille smule ærgerligt, fordi øh, jeg tror, at mange folk de gerne vil opleve det her. Og jeg oplevede det, dengang hvor jeg var nede og se det til Powerlane, hvor Rygstu spillede øh, console. Uuh, det er lang tid siden. <laughs> uh, Squiddy, det er, det er langt tid siden, hvor at øh, hunden han spillede for Tricked, det er mange år siden, hvor jeg tror faktisk, øh, hvad hedder han, øh, Yuki han spillede dengang, hvis jeg ikke husker helt forkert. Men igen, det er langt tid siden. Men det var bare så sjovt at se, at hunden der et eller andet sted, var så dårlig på serveren, men han var bare så god til at råbe alfa-spillerne ned, og så de kunne overhovedet ikke performe. Altså det var et mini imod det Monster-hold, og de er blevet kørt ud af serveren. Tror du, han kan overdøve publikum? Det, det tror jeg da, han kan. Ja, hold op. Øhm, hvad, hvis du skal tage hvad kan man sige, Astralis side, Sensie. Øhm, hvad, hvad tror du, Astralis de skal have øh, til at virke for dem, for at øh, de kan komme ud og så give en øh, acceptabel performance? Eller ikke, i hvert fald måske have en chance for at vinde? Ja, nu øh, den er den er svær fordi jeg ville også have sagt Sashi, men uh, hvis jeg skal have tage Astralis side, så vil jeg sige, altså, de skal ramme deres, deres topniveau. Uh, alle de unge spillere, de skal de skal performe, især Krok, altså han var maskinen sidste slutspil eller sidste sæson. Um, han skal finde det niveau igen. Og på samme tid så skal de der changes uh, i Sashi have gjort et eller andet med holdet, som der gør at de kan performe. Desværre så har de hunden, som der gør ja, som Kenneth den siger, gør virkelig meget på TT-lanen. Um, så ja, jeg tror, jeg tror det handler om, om Astralis, vågner op godt på dagen. Så du tror ikke, det hele kun er i Astralis' sender? Så altså, hvis Astralis kun fokuserer på sig selv, så tror du ikke, det er nok til, at de kan vinde? Du tror, der skal ske et eller andet, der skal ske et andet galt i Sashi, eller måske, altså der skal være en eller anden mismatch eller et eller andet i sashi lejren ja. som skal gøre, at Astralis kan komme over øh, bølgen? Altså både, både over. Øh, altså, Astralis' topniveau, det, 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 ved vi jo, fordi de spillere, de har, det er tårnhøjt, så de, de kan godt vinde, hvis de rammer det niveau. Men jeg tror, at altså, den bedste mulighed for, at de kan vinde, det er, at hvis Sashi de, de lidt. Um, men man skal aldrig sige aldrig. Altså, alt kan ske jo. Ja. Kørste, i forhold til den her BO3 her, hvad, hvad, for nogle maps vil du gerne se? Og hvad for nogle håber du, der, tror, hvad for nogle tror du, der kan give uh, de bedste kamp? jeg har lige fået en besked her af en <laughs> anonym bruger, som siger, at, at, det, er, at det, er måske værd at nævne, at Sashi ikke kan bruge deres caller til playoffs. Som så jo er hunden, åbenbart. Nå. Æm, så det, der kan det så kan, kan godt se lidt sværere ud. Æm, til dagen. men jeg, jeg tror stadig, at de kommer med et højt individuelle individuelt niveau, uanset hvad. Jeg tror nok, det skal være nogle spændende kampe. Øhm. det sjove ved de her matchups her, det er, at jeg føler, at øh, det er godt for Scepter, føler jeg. Æm, Sachi og Astrid bliver nok den, den mest spændende kamp at se, for det er de hold, som det er de to eneste hold fra, hvad jeg kan forstå at der spiller ENF. Hvilket ved at, gøre, at vi potentielt kommer til at se en ENF til øh, semifinalen. Æh, og det er også et godt, godt kort at have i egentlig baglommen for de hold der, fordi det så gør sådan, at hvis de kan spille den, så kan det være, at når, hvis de møder Atlantik og Scepter i finalen, at de øh, ikke kan spille den. Så jeg tror faktisk, det bliver nok en af de mest spændende kampe, på grund af, at vi kommer til at i hvert fald højst sandsynligt, så jeg kunne se en, uh, en inf. Uh, og det kan måske godt være, at det en et tredje map her. Og så stadigvæk de der maps, de går sådan meget sådan, op ad hinanden, så vi kan få til at se noget så ancient. Og hvis der starter talent for den, så tror jeg nok, at der kommer også til at være en Anubis. Uh, men jeg tror ikke, jeg har set Sashi spil Anubis endnu, så det kan godt være, at de banner den. Ja, hvad, hvad, tænker du, dit, dit, dit highlight være? Altså, hvad, hvad vil dit favorit map øh, at se? Hvad vil det være? Åh, oh, øh, altså... Jeg vil... Blandt de to holde, ja. ja. Øh, altså, personligt fra de her hold, fra hvad jeg og sådan, kommer til at se, og hvad jeg også forventer, og øh, jeg synes nok sådan noget som... Øh, det bliver nok nogle, af de klassiske maps, sådan Ancient, Inf og Mia i Bio 3, måske. Det er sådan noget, der er, ja. Ja. Der er jeg fast på. Og øh, hvis du sådan skulle give det en... Øh, en jeg ved ikke, om du, sku, ja, hvis du skulle give det en odds, hvad, hvad, tror du så chancen er for, at, øh, for at øh, Sashi vinder og hvor, hvad Astralis vinder? Hvad tænker du i forhold til sådan styrkeniveauet og, og forskellen der? Jeg vil sige, at den måske ligger sådan... Okay, der, folk vil nok være uenige med mig, men jeg tror nok, at jeg ligger den på 55-45, hvor de 55 på, at, at chancen for, at de vinder, nok ligger på Astralis øh, Talent. På Astralis Talent? Okay. Ja. Ja, uh, kender vil du uh, ændre dine uh, din, uh, holdninger til kampen, nu hvor vi har hørt det her med, at, uh, at deres Corolla lige pludselig ikke er med? Nej, jeg, jeg tror stadig ikke, at det er. Det er stadig Sasse, der har en lille op og ja, de mister meget ved, at de måske ikke har hunden med, men jeg, jeg tror stadig ikke, at de de kommer stadig med med en masse fart som Astralis. De, altså, de skal virkelig op deres spil, og jeg har svært ved at se det, fordi de har ikke rigtig gjort det i de online-kampe, jeg har set indtil, fra dem indtil videre. Og de har heller ikke rigtig set det i sæsonen, og hvis det er det spil, de kommer med, så, så tror jeg ikke, de kommer igen der. Så, så er det næsten lige før, man er til bold til at sige, at det godt kan blive en 2-0-sejr til, til Sassi. Det håber jeg ikke, for jeg håber, vi får en fed semifinal Så jeg håber, det bliver en 2-1-sejr, men jeg tror stadig, det bliver til Sassi. Ja, okay. Og øh, hvis du skulle lave en prediction, Sensi? Ja, altså når jeg ved det med hunden, så er det nok lidt mere 50-50, men jeg tror at jeg stadig, jeg kan give den til Sassi. Øh, men ved vi egentlig om det, fordi hunden, altså han, han må ikke... Øh, være coach, eller han må ikke call for dem. Altså, han, altså, han, han vel kan stadig... være i selve... han må gerne være ja. der, ikke? Han kan jo kun call i freestime til lane. Ja, okay. Eller ikke freestime, eller... Ja han, ja, han kan stå bag også. ved at råbe. Ja, han ja. kan stå bag at ja. Så altså, der er stadig en, fysisk presence. Altså, han er der stadig. Ja. Altså, jeg ja. vil sige, så, så er Sascha stadig. Det... ja. Okay, lad os uh, gå videre til den anden kamp, Atlantic, Atlantic mod uh, Scepter. Og Cinti, hvis du øh, ligesom prøver at øh, fortælle lidt om dine forventninger, og hvad du øh, håber at se fra den kamp her, og dine sådan, generelle tanker om, om den semifinale her. Ja, men altså, jeg vil sige at de kommer til at vende. Øh, og det, det er generelt på grund af deres niveau øh, i CS2 indtil videre. Men også, at, øh, at de har mistet de her spillere her. De har ikke øh, Rookshow med, de har ikke nogen orber. Jeg ved ikke, hvem der spiller over dem faktisk, eller om der er nogen, der gør det. Det er jo CS2. Øh, men ja, altså Atlantic, de har jo også været erfarne spillere, så det kan godt være, fordi det er lane, og der er noget pres på, og sådan lidt, så kan det være, at de har oppe øh, upper hand, det, det, skal jeg ikke kunne sige. Men jeg tror, at det er det bedre hold, øh, lige nu i hvert fald. Ja, øhm, i forhold til, ja, jeg tænker også, at øh, du er lidt farvet der, Køste. Øhm, hvad tænker du i forhold til, til, til det matchup her? Altså, nu ved vi jo ikke, om coachen fra Atlantic, han ligesom faktisk deltager til lagen, fordi han er jo egentlig ikke dansker, han er fra, jeg kan ikke huske præcis, hvor han er fra. Amerika. Amerika, ja. Så øhm, der kommer de måske også til at have lidt en, øh, altså ikke have samme øh, præmisser, som når de spiller til, til kampen. Altså, jeg, jeg, jeg er jo farvet ved det, men altså selv, hvis jeg ikke var farvet, så min håndling lidt været det samme omkring det her. Jeg ser Scepter som øh, en dark horse til at komme i finalen. Øh, helt klart. Specielt når Atlantic er, er så svækket som der, også på grund af, at jeg føler, at Septars nuværende mappool er ret stærk mod et hold som Atlantic. Øh, hvis jeg er ikke sikker på, om Sepulch kan finde at spille Nuke, og hvis det ikke kan, så det er det fint, fordi jeg tror, jeg har ikke set øh, Atlantic spille hverken af Nubis øh, eller Inf i den her halvdel af sæsonen. Øh, og for hvad jeg kunne forstå, altså for hvad jeg ved fra tidligere, af, så har Nubis været i mainmap for Sika, han caller rigtig godt på det. Øh, så jeg tror egentlig bare at hvis de Banner Nuke, øh, hvis Banner som det eneste så tror jeg faktisk at natpoolen den går deres vej og så er der potentiel for at de egentlig bare kan vende den der allerede i vetoen. Så du tror faktisk at at Vesu mere eller mindre kan afgøre hele kampen. Ja, det tror jeg faktisk. Åh, oh, spændende. Hvad hvad tænker du til det Kenneth? Ja, et veto er altid afgørende. Altså, det, altså, er du forberedt, du lige pludselig kan søge din modstander, så er det jo klart, hvis du får dine bedste maps, så har du allerede på forhånd der vundet jo. Øh, nu, nu sagde jeg det faktisk selv, da jeg viste pre i dag, at altså, de kommer ud på en et map, de overhovedet ikke spillet, og så går de hen og overrasker på det. Så man ved jeg jo ikke, hvad der sker for det her Scepter Bitskins. Altså efter de har været på bootcamp ude på femmøl, og så har de åbenbart, åbenbart fået noget boost ud fra, fra de her unge knajder, som ikke kunne lade ned nede i 5. division, men øh det har de så kunne levere op i powerligaen. Men nej, altså jeg vil også gå så langt at sige, at Scepter, de har, de har også en op i det her opgør. De har vist langt bedre spil. De, altså Bonnie har steppet sit spil op. Det kan godt være, at måske stepper lidt ned. Men det er bare vigtigt, at en spiller som Bonnie han har selvtilliden. Fordi får han først selvtilliden, og det er bare generelt calleren. Og hvis, om det er så løs calling, eller om det er lidt mere fast. Hvis indgame leaderen har det sjovt, så smitter det bare af på alle. Og jeg tror også, at Brise kommer til at have måske, måske en stor impact med AVP'en og det kan da godt være, at den er underlig at spille med stadig lidt i, i, CS2, men, men Breezer, han er en spiller, som... Ja, der er sgu fart over en gang imellem, og nogle gange så lykkes det, andre gange så ser det ikke så godt ud. Men jeg tror bare også, at han kommer ud, ud og, og, gør en forskel, som gør, øh, gør Atlantic de får problemer. Og især også, hvis Rygstøger ikke er med, jamen, så mangler de deres mvp spillere Og så allerede der er man måske lidt bagefter for Atlantic. Og, ja, lidt smule ærgerligt, fordi når man lige kigger lidt tilbage til den sidste sæson, hvor Atlantic de var så tæt på at vinde det hele, og så snutter de på målstregen. Det, det, må være surt for dem lige nu. 100%, men tror du, det kan have nogen indflydelse, at, at de sidder på lagen, og de så sidder med de mere erfarne spillere på Atlantic side? Ja, yeah, men altså nu har jeg bare lagt mærke til nogle af de her spillere, en spiller som Basso, altså han har leveret rigtig godt spil, men nogle af de her spillere, som har det rigtig godt online, de har det altså også bare nogle gange rigtig svært ved, når de kommer på lagen. Og hvis Basso ikke kan finde sit niveau, som i hvert fald er en stor impact for, at de også ligger, som de gør, hvis han ikke kan finde sit niveau, jamen, så kan det hele være lidt ligegyldigt. Og der er bare tilbøjelig til at sige, at jeg har set Basso på land, og der er hans stats bare overhovedet ikke de samme. Nej. Øhm, okay. Så øh, du, du tænker også, at det bliver en uh, scepter -sejr? Det er, bliver en sæbtesejr. Ja. Okay. Så lad os øh, gå ud fra det. Så den hypotetiske finale, der så vil være, det vil så være Sashi mod scepter i, øh, i det tilfælde her, i forhold til øh, vores samlede meninger. Øhm, og hvis vi så skulle hypotetisk øh, prøve at øh, os, at den kamp blev spillet, jamen, hvordan, hvordan ville den så egentlig se ud? Øhm, både taktisk, men også i forhold til sådan en indbyrdes mod hinanden. Altså, kommer der en, en hundeneffekt til, at, øh, til, at kunne spille ind på cyklen på, øh, på øhm, altså, hvad tænker du her, koste øh, som jeg nævnte tidligere, altså, jeg har følt rigtig meget, at de her top 4 hold, de, der er det meget afhængigt af map pool, fordi jeg tænkte, at hvis Sashi, eller hvis Sashi havde mødt Scepter i semifinalen så eller hvis Sashi havde været det hold der Sceptor havde mødt så tror jeg ikke at, at Scepter var kommet øh, i finalen på grund af at jeg føler deres at Sashis mappool den øh, er god mod et hold som Scepter øh, fordi de spiller de maps som Scepter også gør øh, udover at de ikke spiller Anubis og senge Anubis har været sådan et rigtig godt map for Scepter så jeg føler jeg måske, at det kan påvirke dem en anden meget, fordi jeg føler også, at individuelt så er Sashi øh, et højere niveau i forhold til de spillere. Øh, og jeg er ikke sikker på, at på grund af, som vi startede med øh, her i dag at snakke om, så har vi jo snakket om, at Scepter har den her løse korningstil. Øh, og den tror jeg ikke kommer til at spille godt op mod Sashi selv, hvis øh, hun bare sidder på sidelinjen og råber højt. Så jeg tror, at Sashi kommer til at tage den sejr øh, rimelig overlegen faktisk. Så det er lige før, at semifinalen med Astralis Talent og Sashi, det kunne egentlig være den altså, reelle finale på et eller andet punkt? Mm, ja, altså nogenlunde ja, det kan man godt sige. Altså, jeg synes, det tænker også, at det er den mest spændende kamp. Ja, ja øh, Kenneth, hvad, hvad, tænker du? Du, du nikker på hovedet i hvert fald. Ja, yeah, altså jeg tror også, at semifinalen skulle måske have været finalen, hvis den sådan skulle tage det. Men det, jeg tror, der kommer til at være ekstra fedt, hvis det er Sæft og Biskind igennem, og Sassi ryger igennem, det er jo, Martin og hun, de har jo rigtig godt klik med hinanden. Og hvis hunden han først begynder på et eller andet øh, og råbe til sin modskander, så begynder Martin jo måske bare at råbe tilbage, kick ind. Altså vi kender ham. Og så, så kører balladen jo bare, og, og, de er bare så gode til at ja, altså virkelig holde noget god bander igennem. Og nogen kan lide det, andre kan ikke lide det. Og hvis man har oplevet det, så kan man nærmest kun grine af det, og jeg tror også nærmest, de kommer til at få et fedt grin, når de, når de er derovre. Og især, hvis de kommer til at spille imod et andet, fordi de har så godt et forhold til hinanden, og det er næsten uanset, hvad de siger, jeg tror ikke, de kan blive uvenner, Martin og, og dem. Og jeg er næsten sikker på, at den anden måske også er med over Martins kone, og hun er altså også god til at, at nogle gange at ilde det op, og hvis hun han kan holde til det... Jamen, så det, altså det, er jo det, der er spørgsmålet, om han kan holde til det. Jeg tror nu godt, han kan, fordi han er sgu god til at blive ved med at sparke igen, selvom man selvom måske ligger ned, jamen så er han klar til at rejse op igen. Så jeg tror, det bliver en monsterfed finale, men jeg tror, semifinalen skulle måske have været den, sådan, den rigtige, rigtige finale. Men på, et eller andet må, på en eller anden måde skal man egentlig også argumentere for, at det egentlig er storyline-mæssigt de to bedste, fordi det er egentlig de to, der har været gang, i gang efter hinanden på Twitter øh, i løbet af hele sæsonen faktisk, hvor at, de er blevet ved med at kalde hinanden ud, og, ja, altså, og, og Trykket lidt til hinanden Og øhm, Hvad tænker du I forhold til, til det her Så altså, tror du ligesom at, at Det at de har haft den her øh, Man kan kalde det beef Men i hvert fald at de har De har i hvert fald øh, Clashed lidt på, på Twitter Og øh, haft en god band og kørende øh, Tror du Det kan skabe noget ekstra øh, Ekstra spænding Til sådan en potentiel finale her Ja altså 100% det, Altså jeg Jeg håber det bliver finalen Og man, man burde næsten være der Bare for at opleve det Bare for at se øh, hunden Og alle de andre råbe af hinanden Det kunne være pisse fedt men øh, altså, ja, jeg tror øh, Sachi de, de ender sgu med at, at vinde, Æh, jeg følte lidt Scepter's øh, overhånd over, øh, hvad hedder det, Atlantic, det er fordi de, de har Breezer og Atlantic ikke har Ryxer, øh, men nu, nu er det jo en Orb mod en Orb, så jeg føler egentlig bare at Sachi de, de kommer til at være det bedre hold. Måske så er spændingen og lagens og sådan noget, det kommer til at have lidt indflydelse, som der gør det kan blive en tæt kamp, det håber jeg, Æh, men jeg tror egentlig bare at det bliver pisse fedt at se kampen, høre, øh, høre dem råbe hinanden. Ja, i forhold til øh, spillere, man skal holde øje med i for til, til det her til slutspil, øh, hvem tænker du så, at der er måske en eller to nøglefigurer, som du tænker, de her, de kommer til at have en total pop-off-performance? Altså den øh, mest obvious, det er jo Nixon. Øh, men øh, jeg tror, at en der godt kunne være afgørende for dem, det er sådan en som Nutnut. Øh, altså jeg tror virkelig, hvis han, øh, han kan performe ordentligt til, til et land, så tror jeg bare, de vinder kampen. Øh, og han, han kan jo gøre det, altså han er helt vildt god. Så men ja, jeg vil sige Nixon og Nutnut. -nut. Hvis jeg skal vælge en for Scepter, så må det være Breezer. Øh, ja, Ja, samme, samme spørgsmål, eller samme øh, ting til dig, Kirsten. I forhold til alle spillerne, der er her, hvem tænker du så øh, er to, man skal holde øje med i løbet af, af den her lørdag her? Uh, ja, vi kan jo... Altså, vi er alle sammen er nok enige om, at Nixon er nok øh, den alle, som kigger på. Uh, med det sagt, så holder jo kun... Øh, lige så god som deres øh, dårligste spiller, så jeg håber på at se øh, det samme høje niveau fra Speedy, som han har vist øh, gennem hele, øh, spille, hele sæsonen. Øh, fordi hvis der er en performance, sådan en stille og rolig performance for ham, af, hvor han bare ligger og følger med det alle andre, så tror jeg, at øh, de nok skal tage den hen over stranden. Øh, og det samme kan jeg egentlig sige på Scepter. Altså, de har Stabil spiller i Bisa Leagues. og jeg synes også, at egentlig Knøffe har egentlig også steppet meget op her fra det seneste. Så jeg vil egentlig bare gerne se øh, sådan Sigge steppe op og holde det til samme niveau, som han har gjort her i anden halvdel af sæsonen. Øh, uh, Kenneth, i forhold til Krok, har du nævnte ham meget, og nævnte, at han skal finde sit niveau. Altså, er det, er det ligesom nu, at, at han er nøglefiguren for Astralis Talent, hvis de skal, hvis de skal gøre, noget, gøre et godt syn af sig? Og er han måske en af de spillere, du synes, man skal holde øje med? Ja, jeg vil gå så langt og sige, at jeg synes, at man skal holde øje med ham, men han har ikke haft en prangende sæson, men jeg synes, at det er en spiller, man skal holde øje med. Og jeg håber, at han finder sit fodfæste. og det samme også med Mester. Altså, de har virkelig nogle giftige spillere på det her Astrals talent, men det er som om, efter de her udskiftninger, så har de bare overhovedet ikke fået det samme touch igen. Og det kan der være mange grunde til, men jeg synes stadig, man skal holde øje med en spiller som Krok, som alene godt kan være kampafgørende, men som det ser ud lige nu, så har han overhovedet ikke det touch, og det er jo også derfor, man ligesom bare må gå med det nemmere, så sige bare sige Nixon, fordi han har haft så god en sæson, men om han kan levere på, på lagen, det, det, må tiden jo vise. Men jeg vil næsten også gå så langt, at så sige, at Bonnie skal man også virkelig holde øje med, fordi han har jo steppet op i den anden halvdel, og han har jo været med til, at de har spillet sig videre til playoffen, og kan han heller ikke levere på lagen, jamen så accepterer jeg også lige pludselig på bagkant. Og så må jeg påpege Breezer, altså, jeg har nogle gange set ham som lidt en, en abp spiller men han er altså også bare en af de spillere, der kan, han kan gøre så stor en forskel. Altså, nu ved jeg ikke, om I kan huske det klip, der har været på min stream, hvor han går ind og ninja diffuser imod fem spillere, ikke? Altså, det er bare sådan nogle ting, det er jo Breezer, der kun nærmest kan gøre det, ikke? Og det er jo bare, hvor man tænker, at det er så håbløst spil, men alligevel så får han er alligevel til at lykkes. Og ja, yeah. Ja, jeg er sgu spændt på det, men øh, når alt kommer til alt, så, så tror jeg at vi fleste af os vi vil sætte pengene på Nixon, fordi det er jo bare det sikre valg, som det er lige nu. Ja, det er det du svar til at vælge Mbappe for det franske landshold, når de vinder VM? Ja, Eller EM. Ja, der, der er sgu ikke meget altså, andet. Han, han flækker ud af. Det kan godt være, at han har fået en ny rolle lige nu, men jeg, jeg tror stadig ikke, at han har så mange spillere omkring sig. Prime, der også lige pludselig kommer ind og måske skaber noget nyt ro. Prime, som også er en giftig spiller. Og så nut, nut kan man også godt nævne en lille smule til. Jeg synes ikke, han har været prangende, prangende, men det er bare nogle af de her spillere rundt om, måske stjernespilleren, der bare nogle gange kan gøre forskellen. Og det behøver ikke altid være indgældslederen, det kan nogle gange være de her spillere, der er nogle gange de kedelige, og bare står og på lidt længere nede bagved. Det er dem, der nogle gange skal ud og afgøre det, og det er jo spillere, som vi nogle gange ikke ser så meget til, og så lige pludselig, så kommer de bare overhaler ind om. Lige præcis. En, øh, ja. en, en spiller, vi slet ikke har nævnt, det er og jeg kan godt huske en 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 finale sidste sæson hvor Asian løb udenfor på jorden og bare nærmest vandt hver runde for dem. Øhm, eller han kom bare gode positioner. Og han han er jo spillet lands over i verden, altså det kommer ikke til at være noget problem for ham. Så bare det man har sådan en spiller som ham, det det kommer til at gøre gør en stor forskel. Fuldstændig enig. j var også en kæmpe faktor for at at Atlantic i hvert fald kom så langt i finalen sidste gang. Han jeg tror han direkte tog dem til et, et tredje map. Uh, alene i, jeg tror det var Nuke, hvor han bare vinder 1v4, 4v2 uh, gang på gang så hvis, det, det er jo det er lidt det samme vi skal se igen, hvis vi skal se det større salent i finalen Der, der er efterhånden mange spiller vi kan vide Ja, det er også ja, det, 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 er der det er lige før at de alle sammen er blevet nævnt nu, ikke? <laughs> mm. Fedt. Jamen, øh, det var egentlig alt, hvad jeg havde øh, forberedt og alt, hvad jeg havde planlagt. Så øh, venner, tusind tak, fordi I kom. Alle, der ser med på Twitch, der kommer til at se med på YouTube og som ser med på, lytter med på Spotify. Øh, finalen, den kommer til at foregå den 2. december inde på Astralis Nexus fra klokken 14 af, og det kan ses øh, online også øh, og bliver streamet. Så øh, ellers vil jeg sige øh, tusind tak til jer alle sammen for at deltage i mig sådan en lørdag aften her. Og øh, vi ses lige pludselig.